Yes. Så er vi tilbage. Første vlog på stranden med bold. Ting jeg sagde, der prøver at stikke mig. Fedt. I hvert fald. Strand. Det kan jeg nok sige, men det er stranden det her. En dejlig strand. Blokhus, a.k.a. hunde. For the win. Men yes, dejlig strand, jeg har lige været i. Og vandet er meget hamrende koldt, men ja, det er en vild dag her. Det ved jeg, hvad klokken er til. Måske pænt meget fail, men nu stikker mig igen der, gå væk. Og mariehøn. Vil I se den? Ja, lige meget. Det er så det, jeg har sine fødder, det er mine fødder. Se, man kan også prøve at kigge klitterne her. Klitterne, det, jeg har altid været fuck, gå væk med dig, dumme mariehøn. Der ligger klitter heroppe, og der er faktisk kan se, bilerne kører på stranden simpelthen. Frem og tilbage her. Mens vi har simpelthen bare hele stranden, selve stranden her foran os. Det er altså helt ned fra hele vejen ned til Løkken, som der ligger lidt længere hernede af. Og der er en mariehøn, der vil... Nu skal du gå væk, mariehøn. Og så kan I se det store tårn, der ligger der, sådan i midten der. Det er et stort tårn. Jeg ved ikke, hvorfor det er der. Jeg tror, det er vandtårn eller andet. Og så kan I se nu, hvordan fra min mariehøn igen. Ved du noget? Ja? Nej, jeg ser det bare. Her kan I se det tårn med det gule flag. Dernede, det er der livredderne. Og der kører simpelthen isvogne hernede. Og jeg tror, vi skal spille pesancer og sådan. Men der kører sådan en bil frem og tilbage her. Altså, min far var med sine brødre i det sidste århundrede. Så kørte de simpelthen racer ned. Bilerne med i hvert fald. Den blog her, den er altså lige til at vise, hvad der kommer op på kanalen. Der kommer mest... Jeg skulle lige mig op. Ej, der kommer Minecraft-videoer i hvert fald. Jeg skal nok også prøve at komme ind på spil på en server. Mit Skype giver rigtig virke, så jeg kan godt nok ikke spille med nogen. Lidt træt af strand. Og så er der bare vand. Det er pænt vådt faktisk, når man er hernede. Pænt vådt. Men i hvert fald. Indtil videre. Peace out.